Så er det min tur til rampen, og vi sætter så lige og så nu sætter vi lige den her pappe ind herovre, længere tilbage, ikke også? Sådan. Sådan, så er den langt væk, ikke også? Så skal jeg holde den. Og han filmer, og den kan jeg sætte på pause. Bare film der. Og jeg kommer måske lige lidt igen, ikke også? Så er det Mortenbergs lille stand-up-komiker. Din mor er lige så fed, så hun kan tjene millioner på og lave skygge i ørkenen. Ja. Nå, ja. Jeg skal gå i gang. Kom nu. Kom nu. Her vi kom. Det var sådan en fantastisk Markus Lund, som ikke kom længere end pladen. Og jeg tager en lille ven med sig. Han hedder Bob. Okay, så er det min tur. Min tur, altså. Min tur. Var han en god stand-up-komiker? Ja, det hørte jeg. Var han ikke bare fækket? Ja. Lad os se, om den bøsse kan hoppe over det shit her. Og der kommer han. Med fuld var. Han gjorde det. Og så nogle homo derhen. Og så går vi herhen og tager den her længere tilbage igen. Længere. Og med længere, ikke også? Så mener jeg faktisk, at vi gør sådan der. Fordi at den er længere. Så han den. Nu ligger vi en sådan som en bøsse. Her. Så kan han holde her lidt igen. Din far er så fed, at de bruger ham som hoppepude ude på stranden. Har I fik den? Ja, jeg har helt morsomt, ikke? Jeg ved det godt. Okay, her er en øldåse. Kan I se den? Jeg sej ikke. Godt! Classic. Og min lille makker kommer lige om lidt. Han kommer stormende lige om lidt. Han kommer lige om lidt. Lige om lidt. Okay. Jeg har ikke flere vitser, men så kan jeg stå og snakke med jer lidt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke med jer om, men det skal vi nok finde ud af. Kan I se det hul her? Nej, det kan jeg åbenbart ikke. Okay. Ja, det kan jeg så. Det er stort hul. Se, nu står jeg nede i hullet. Nu er jeg nede i hullet. Kan I se hullet? Ja, det kan jeg godt. Ja, det kan jeg se. Ja, jeg bliver ud. Jeg tror, han er ved at være klar igen. Nu tager han så sin fantastiske hat på. Som ikke er så fantastisk igen. Min lille Houdini, min farhav, eller hvad jeg nu skal sige. Se, der kommer dumt fra dem. Han er da godt nok ringe til det der. Nå. Ja, nu kan jeg så... Jo, nej. Yes, kom. Kom nu her, din. Hallo, kom nu her. Skal du også cykle ind på? Ha? Sejler. Skal du også cykle ind på? Ja, kom nu. Der hænger nogen derinde. Skynd dig. Jeg er ikke lækker. Og vi vil så stå her, og så vil vi så finde ud af, hvor grim Morten egentlig er. Vi vil kaste ind cyklen ind foran. Sådan her. Okay, det gjorde den så ikke. Men han hopper, og det er det vigtigste. Og jeg skal sige, nu er det jo min tur, så nu gør vi lidt mere spændende ud af det. Jeg har den her cykelhjelm. Jeg har den her cykelhjelm her, som jeg så ligger her. Og hvis jeg rammer den, så slår jeg faktisk mit hoved. Og det er ikke så godt. Men man kan se, at der er nogen, der holder ølkage.
Ja, så er det mig. Ja, han er ikke kedelig, var. Han er ikke nederen. Men nu kører han. Så jeg regne med, at jeg kommer tilbage om 5 minutter. Og det, som jeg kan se, det gider jeg ikke vente på. Nej. Inden på dig, Michael. Nej, her kommer han. Jeg er lige ved at ramme byggehjelmen. Kan I se, den er fedt? Den er helt skæmmet. Den er der. Den er der. Og så spiller Houdini, eller Barhav, eller Gran, eller nu hvad jeg skal kalde ham, med de egyptiske guder. Og der faldt han så. Ja. Vi siger tak, fordi I så med, og have en god dag.